Randers Fjord fiskevand den 24. maj 2015. Randers Fjord er 35 km lang, ligger nordvestlige del af Djursland. Der er kun 35 kilometers kørsel, eller 35 minutters kørsel til det her spændende fiskevand fra selv det sydligste Djursland, f.eks. Følge Strand. Knap 35 minutter ifølge krak.dk. En lang fjord, som er fuld af fisk, og som har det problem, at det kræver lokalkendskab som regel at få knækket koden til alle de her fisk. Vi befinder os 34 km op ad løbet, hvor Randers Industrihavn starter der, og hvor Gudenåen også slutter sit officielle udløb og går over i det her vand, som bliver til Randers Fjord, men som i virkeligheden er en blanding af ferskvand og saltvand. Rent faktisk så går der sild heroppe hvert eneste år, hvor de kan fanges i store mængder i Randers Havn, så det er et saltvandspræg, men samtidig kan man fange gedder og aborrer og destilleret ferskvandsfisk herunder helt. Det her, det er et af de officielle og gratis slæbesteder, og det er en af hemmelighederne ved at knække koden til Randers Fjord, det er, at man finder et slæbested. Jeg har fundet det ved at kigge på krak.dk, altså den korttjeneste, der er. Og fidusen er at gå ind på hybrid på de her krakkort. Hvis man bare tager det rene kort, så ser man ikke sådan et sted som det her. Der er detaljerigdommen ikke stor nok. Hvis man klikker hybrid, så får man en kombination af et luftfoto med nogle kortpræg på, altså så som veje. Så det er måden, hvorpå man finder et sted som det her. Et af de slæbesteder, der er. Rent faktisk, så bliver slæbestedet her, det bliver nedlagt, har jeg fået at vide af den lokale fiskeforening, fordi at der er en certificeret havn heroppe, som skal være terrorbeskyttet. Men, sagde vedkommende også, over på den anden side af fjorden, derovre, jamen, der kommer der et nyt gratis slæbested. Men de tør at finde på hybriddelen af krakkortene, hvis man studerer Randers Fjords øvre løb nærmere. Vi befinder os 34 km oppe af fjorden fra udløbet i Kattegat ved Djursland på udløbet, som ligger ved Udbyhøj. Altså meget, meget tæt på Randers by, men der er en masse listige steder her. Randers Fiskeforening, en af de fiskeforeninger, der er, lystfiskeforeninger, der er, har sådan et kolonihaveagtigt helleområde her med et slæbested og en lille hyggelig havn, hvor man snilt ville kunne stortrives med sin jolle. Jeg snakkede med en fisker her, der var lidt bekymret for den der interessekonflikt, der er mellem garnfiskere og stangfiskere. Men i øvrigt en meget hjælpsom fyr, der fortalte om helt en speciel laksefisk i fjorden her, som der kunne fanges rigelige mængder af nu med fluestang, sagde han. Han havde set, lige netop havde set en stime på 200 af disse fisk nede i fjorden, og nogle andre sagde, at det typisk var nede ved det, der hedder støvring-dæmningen, at man kunne fange helt. De yngler, blandt andet i Allingå. Men altså, det er en af de helt specielle fiskearter, som man kan få glæde af i Randers Fjord. Men det kræver viden om fiskeriet. Og der er en lystfiskerforening, der hedder SMIF, og ind på deres hjemmeside eventuelt melde sig ind og kontakte foreningen og blive en del af fællesskabet. Som turist kan man også gøre det, at man snakker med de lokale grej-forretninger og på den måde få nogle lokale tip. Men altså problemet med Randers Fjord, kan man sige, det er, at det ikke er lige så let at fiske sig har som kysten ud mod Kattegat på Djursland.
Det er ikke alle steder. De fleste steder kan man ikke rigtig komme ned til vandet, fordi der er siv. Mange steder kan man, men det kræver lokal viden. Jeg har lavet nogle videoer om det, og hvis man for eksempel plotter Herman Nielsen ind, så ligger der en 8 interview, eller de bliver i hvert fald lagt op med formanden for Lystfiskerforeningen Smif, der egentlig kommer med tip til at fange de forskellige fiskearter. Men altså Randers Fjord, som er Djurslands nordlige bagland, og inden for en lille køreafstand fra samtlige steder på Djursland, det tager maks 3 kvarter at komme op til alle de fiskesteder, der er på den der 35 km lange strækning, som fjorden strækker sig fra Randers i vest til Udby i øst. Og der er masser af fisk, og for slet ikke man skal ikke glemme, at Gudenåen er jo af Danmarks største å, hvor der er en enorm opgang af havre og et vist omfang også laks. Dertil kommer, at der er en lokal sildestamme, som kommer op og gyder hvert eneste forår. Og dertil hører, at havørne i et vist omfang spiser sildeyngel også. Der er store havørder, der spiser de store gydemodne sild. Så det er på mange måder et Eldorado af fisk i denne fjord. Så man kan ikke sige andet end, at hvis man er lystfisker og interesseret i at udvide sit territorium, eller hvis man ligger i et sommerhus og gerne vil lave en eller anden aktivitet med sine børn eller farmand alene ud og fiske, jamen så er jeg opmærksom på, at Randers Fjord ligger heroppe. Det er en fordel at have båd, men man behøver ikke at have båd. Og det kan man blandt andet finde ud af nogle ting om ved at se de interview, der er lavet med Herman Nielsen, som også er lagt på YouTube. Han udpeger en række steder, hvor man kan fiske fra kysten. Men jeg startede vist med at sige noget om at bruge krakkortene, hybridkortet, hvor man har et luftfoto overlejet med almindelige kortoplysninger med vejnavne for at finde stederne, og det vil jeg også slutte med at påpege. Det er en indgang til Randers Fjord, hvor man kan slutte sig til meget ved at nærstudere de her luftfotos af fjorden, altså slutte sig til, hvor der er fiskemuligheder, for eksempel fra kysten.